Hvad siger du, skat? Hej. Hej. Det er bare ikke så meget. Nej, vil du ikke lægge den hen under julemanden? Ja. Mor, pakke den ind. Og kan du se, hvad det er for noget papir, der er på? Ja. Hvad er det for noget papir? Disney og stjerner og Olaf. Ja, det er Olaf. Så nu passer julemanden på alle gaverne ind, til det bliver advent. Det er adventspakker. Olaf er sjov. Der er to julegaver der, og så er der adventspakker. Så mor, hun pakker dem løbende ind og ligger der. Så nu begynder du ikke. Hvad har Carla gjort? Ej, hun har da ikke bidt en af dine brikker i stykker. Det er det nye. Til dit puslespil. Var du lige ved at lave det? Du har ikke engang noget at lave det, har du? Nej. Ej, så Carla, den frække hund, var. Har I fået åbnet kinderægget? Jeg synes altså også, der ser lidt roligt ud på bordet. Jeg har fået en julemand, jeg har fået ræven igen. Må jeg se, hvad du fik i det kæmpe æg? Ræven. Hvor er ræven? Og hvorfor ligger der en hundelort på gulvet på bordet? Det er din. Ja. Leitos hundelort, ikke? Nå, fik hun ræven igen? Jamen, det gør hun altid, de kæmpe æg. Ikke altid. Næsten altid. Og med fik julemand. Må jeg se? Nå. Den er meget sød. Den har jeg da ikke fået før, vel? Nej. Har jeg smagt det her? Jeg går lige ind og ser, hvad jeg med jeg laver. Ja. Fik I smagt det der sommerfugl? Slik der? Ja. Okay. Var det gode? Ja. Okay. Okay, det er faktisk citron. Jeg går lige ind og ser, hvad Amalie laver. Amalie? Jeg skal se, om julelyset er tændt derude. Det er det. Så. Amalie, hvad laver du? Vi skal da lige have tændt julelampen. Du kan da ikke se ordentligt. Jeg skal lige tænde her. Så. Jeg tænder der også lidt mere lys. Laver du lektier, Amalie? Har du lektier for i dag? Er det julekalenderne? Nå. Skal der lige tænde? Ej, så sidder du og regner. Hold da op, hvor er du dygtig. Ja, det er den vej. Ej, var du også god til at skrive tal, skat? Du skriver faktisk rigtig flot, når man tænker på, at du kun går i første klasse. Hvad er det? 3 plus 4? Skal du så skrive, hvad det er lige med? Nej, det er så... Åh, der står 7 øverst. Og så skal jeg prøve det lige. Sofie, du afbryder lige. Ja. Mor, det er på, at der er telefon, ikke? Og så skal vi prøve at give det tal, som der står. Ja, 3 plus 4 for eksempel, ikke? Det er 7, det er rigtigt. Man må også skrive sådan her. Og det var det, der var. Du må også skrive 7 plus 0. Det er jo også 7. Det har jeg. Nå, det har du gjort øverst. Ej, Malle. Du er simpelthen så klog. Men du plejer aldrig at have lektier for. Ikke aldrig. Det er meget sjældent, du laver lektier. Men er det, fordi du ikke har nået det over i skolen i dag? Hvad? Er det, fordi du ikke har nået det, da du var over i skolen? At læreren har sagt, du skal lave det? Nej, det var i fredags, hun sagde det, og så nåede jeg det. Nå. Så må du lave. Hvor mange sider har du for? Kun den her har jeg lavet lige nu. Ja. Og jeg skal lige på det her igen. Jeg må heller lige se til Sofia. Jeg tror, hun sagde, hun har blod på læben. Er det dit penalhus med Aria? Ej, Amalie, det lå altså lige oven i noget slim. Måske skal I to rydde lidt op herinde. Og er det slik pizza der? Er lidt rodet med alle. Du kan dårligt være her jo. Nå. Nu går jeg altså lige ind og ser til Sofia igen. Sofia, undskyld. Jeg vil rigtig gerne høre, hvad du siger, Sofia. Undskyld. Bløder du på læben? Jeg siger lige undskyld til dig, skat. Jeg siger undskyld, det er fordi, Amalie talte til mig. Så kom og vis mig din læb. Sofia! Ej, så går Sofia bare, når jeg gerne vil se hendes læb. Øv altså. Sofia.
Jeg vil altså gerne se din læb. Sofia, kom nu og vis mig den. Hun sagde, hun blødt. Nå, men hun vil ikke vise mig læben. Hun er sur. Det var fordi, at Amalie var ved at fortælle noget også. Ej, jeg tænder altså noget mere lys her om alle. Der bliver hurtigt mørkt nu, ikke? Tænder altså lige lidt mere lys i huset, så vi kan se noget. Så kan det jo være, at jeg skal rydde lidt op, hvis Amalie og Sofia ikke helt kan finde ud af det. Kan du se noget, Amalie? Godt. Hvorfor bliver Sofia så hurtigt sur? Hun må også lige lære, at du er lige ved at fortælle noget, jo, ikke? Så kan man jo ikke lige komme og afbryde, jo. Den her duk, den kan da sidde der, kan den ikke? Den kan da sidde med en peruk på. Ej, okay, det ser lidt fjollet ud. Der. Og en høj stol der. Og der. Og der. Og sikke med julekalender, var Malle? Det bliver hyggeligt, når jeg skal til at åbne dem, hva'? I har tre hver. Det bliver hyggeligt, ikke? Ej, Malle, jeg rydder altså lige det her op. Det er ikke så smart, at man går og træder på alt deres legetøj. De må også snart lære at rydde op selv. Malle, I har altså ikke lært det helt endnu. Jeg synes meget, det er mig. Og den her hører der til din hest. Men jeg har sådan en hest, hun kan rydde. Hun kan ride på. Og se, det er faktisk et scanningsbillede fra Amalie i min mave. Sådan så hun uden i min mave. Amalie, det ligner et lille skelet. Men sådan så du uden i min mave. Det er meget sjovt at have. Så kan julemanden kigge der. Hva? Nu kom Sofia! Sofia, jeg vil gerne se dit læb. Nej, nu smækker hun døren. Hvorfor har hun så meget temperament? Skal den der giraf lige stå og kigge ud? Hvorfor har hun så meget temperament? Og det er Maja og Sofia, da de var små. Er det ikke søde? Se Sofia, hvor lille hun var, og hvor mørkhåret hun var. Og det er mine andre fire børn, da de var små. Nu er de voksne. Og det er Maja og Sofia. Så er der snart pænt igen, og hendes aloe vera læb på mad. Det er sådan nogle her, jeg sælger. De er simpelthen så gode. Dem lægger jeg lige herned. Den lægger jeg lige herned, så Sofia kan bruge den. Malle, hvad er nu, hun bruger den her til? Er det, når hun tegner? Ja, der er sådan en bog, og så... Nå ja, det er der, I får alt muligt frem. Hvis man bare putter vand. Jamen, det er rigtigt. Det er denne her. Og så I skal lige se det, men I har set det før, de fleste. De fleste har set det før. Ja, så kan sådan trylle tegningen frem. Det er altså så smart. Det var også en bog, vi købte i Netto. Vi har altså købt mange ting i Netto, Malle. 3, 1, 5, 2, 4. Og så ser vi, hvad jeg tror, der. Det er bare, at jeg går bare med. 1, 4. Nå, Malle. Du må hellere lave din lektie igen, skat. Det er vigtigst, ikke? Og var det her over til barbierne? Nu prøver jeg altså lige at rydde lidt op. Jeg synes, der rydder. Okay. Der rydder så meget frem, altså. Og jeg tror altså heller ikke, det er smart, at der ligger slik på gulvet, Malle, hvis Carla kommer. Ej, hvad er det, der ligger i slikket? Ej, det er julesne. Der ligger sne i Sofias slik. Hun har sikkert fået pustet ned fra vindueskarmen, Malle. Julesne i slikket, det er ikke så godt. Nå. Sofia skal vist lige rydde lidt op her af sin Barbie-afdeling. Hvor er Sofia henne? Sofia? Ej! Du skal da ikke være så sur på mig. Jeg rydder faktisk op på det værelse, Sofia.
Du burde sige tak til din mor, skat. Jeg siger bare til Sofia, altså hun burde sige tak til mig. Jeg går faktisk prøver at rydde op. Sofia, jeg vil gerne se din læb. Det var bare fordi, Amalie var ved at fortælle mig noget. Ja, Sofia. Åha. Sofia er vist lidt sur i dag, men hellere prøve at gå ind og blive gode venner med hende. Jeg kan godt se dig. Hej, hej.